Under lysceremonien i forbindelse med stafet for livet i Åbenrå gik en masse tanker igennem hovedet på Oluf. Tanker om det forløb, han selv var igennem under kampen mod kræften. Allerede da jeg var 20 år gammel, og min far var 53, der døde han af kræft. Og jeg fik så senere i livet, fandt jeg ud af via en tv-udsendelse, at den kræftform, han havde, var arveligt. Så jeg gik til min læge og sagde, jeg har fundet ud af, at min far han døde af den kræftform. Og det var prostatakræft. Og dengang der opdagede man det, eller han opdagede det alt for sent. Man var sikkert ikke god til at tække sig selv, og man tog ikke tingene så hurtigt på aftrækken, som man gør i dag. Så det gik meget, meget, meget hurtigt. Så som 20-årig, hvor han var 53, der mistede jeg min far. Han siger, jamen det er rigtigt, det er arveligt, og vi er nødt til at tjekke dig. Så vi tjekker dig en gang om året, du bestemmer selv, hvornår. Så siger jeg, jamen så lad os gøre det efter min sommerferie, så kommer jeg ned til dig for en blodprøve, og så har vi styr på det. Og der gik mange år, hvor alt var perfekt, og jeg tænkte, super, jeg har nok ikke arvet det. Så i 2011, jeg kommer hjem fra ferie, så og får min blodprøve, og ringer ned for at få svaret, så siger sekretæren, jamen, du skal lige, kan du ikke lige komme ned og snakke med lægen i morgen til kl. 8? Han vil gerne snakke med dig. Og der tænkte jeg med sammen, shit mand. Okay, så vidste jeg godt, hvad det var. Ikke? Og der blev det så konstateret, at der var noget galt. Men hvor alvorligt det var, det kunne man ikke sige. Men så i 2012, det vil sige et halvt år efter, så var man ikke i tvivl. Jeg havde prostatakræft, ligesom min far havde. Og der skete der noget inde i mit hoved, fordi på derværende tidspunkt var jeg 53, og min datter var 20. Så tænkte jeg, skal historien gentage sig? Fordi jeg var 20, og min far var 53. Så der var alt for meget, der lignede. Men som lægen siger, jamen, du skal lige tænke på for at give mig ro. Teknisk set er du ikke syg, men vi har konstateret, at det er det, du har. Så vi skal gøre noget. Og du kan vælge sådan og sådan og sådan. Og jeg valgte så at få en operation og få det hele fjernet. Godt 300 deltagere havde arrangementet samlet i år. En hel del færre, end da man startede op for 7 år siden. Ja, lidt løg. Og så kom vi... Man gik ind og fjernede det hele, altså hele prostata. Og for selvfølgelig med de risici, der er, for 50% risiko for impotent, og alt de ting, som en mand kan være bange for, men som han siger, jamen hvad er det imod livet? Og det var jo det vigtigste for mig. Men alt forløb super godt for mig. Jeg fik operationen, og jeg blev fuldstændig helbredt, og jeg har gået til kontrol, jeg er kommet med i en speciel kontrolgruppe, har gået til kontrol lige siden, og aldrig haft spor af noget som helst. Og det var fantastisk. Det gjorde så også, at jeg jo efter den operation gik meget hurtigt i gang med at arbejde, fordi så snart jeg følte, at jeg havde det godt, så gik jeg i gang med at arbejde. Jeg var udkørende sælger på det her tidspunkt og var i gang med at bygge et helt nyt koncept op, som jeg havde fået idéen til. Så jeg havde mere end travlt, dobbelt arbejde faktisk. Og jeg kan huske så tydeligt de der, og det 3 uger efter, jeg så skulle på sygehuset til en kontrol og tale med lægen, som havde udført det, operationen på mig. Og så siger han ja, og så skal vi have lagt en plan for, hvordan vi langsomt starter dig op på arbejde. Så kigger jeg på ham, så siger jeg, jamen, jeg har været i gang en sidste uges tid. Hvor mange timer om ugen? Så siger jeg, ja, på lidt mere end fuld tid. Han tabte fuldstændig kæbe. Og så skulle han sige, jamen, det kan man jo selvfølgelig også, hvis man har det godt. Men du skal bare være opmærksom på, at det er jo et helt organ, vi har fjernet af din krop. Og det reagerer kroppen jo på. Men jeg havde det jo godt, så jeg
kørte jo videre med 160 i timen der, fordi der var fart på, og der var succes. Jeg følte, jeg havde det godt. Og jeg har altid haft en enorm vilje til at nå mit mål. Agerighed, egoisme, hvad det kaldte, hvad du vil. Men det var de ting, der drev mig. Det, jeg ikke kunne gennemskue på det andet tidspunkt, som ses, som Knud Thorsen siger, i bagklogskabens ulideligt klare lys, så var der nogle ting, jeg skulle have gjort anderledes og respekteret det, lægen sagde. Fordi et halvt år efter, så ryger jeg ned med stress. Fordi så kom kroppens reaktion på det. Så ligger jeg på ryggen af en ambulance på vej til hjerteafdelingen i Herlev. Og lægen siger så, da de har undersøgt mig i nogle dage, jamen der er ikke noget galt. Det er, jeg ved ikke, hvad det er. Du fejler ikke noget. Og så tænker jeg, nå, okay, fint, men jeg fejler ikke noget. Jeg føler heller ikke, jeg fejler noget. Så det er bare fuld fart på igen. Og det var først tredje gang, jeg blev banket ned og lå på Herlev. Hvor lægen så går ind og siger til mig, det kan godt være, at din krop ikke fejler noget, og du ikke føler, du fejler noget. Men hvis ikke du gør noget nu, så risikerer du, at dit liv der bliver slået på hovedafbryderen. Og så tænker jeg bare, okay, så må jeg nok begynde at tage det her liv alvorligt. Så går vi videre til noget kamptræning. Da jeg så fik den der sygemelding der, efter det tredje, så bed jeg enig med mig selv om, nu måtte jeg tage fat om det her liv og gøre noget radikalt. Og det var så et opgør med alt i mit liv. Så det var at gå ud af det ægteskab, jeg var i, som havde været død i lang tid. Det havde mine børn allerede gjort mig opmærksom på, hvilket var meget overraskende for mig, at de vidste det. Men, så det gik. Og det resulterede i, at jeg flyttede herned til Aabenraa og flyttede sammen med Vivi, og året efter blev vi gift. Og Vivi var en person, der allerede klart meldte ud, jeg går i kirke, jeg er en kristen, og det betyder noget for mig. Og jeg begyndte også på det sammen med hende, og vi meldte os ind i gospel og begyndte at synge gospel, og det var fantastisk. Og kom op, for jeg havde tidligere som helt ung sunget i kor, og synes det var skønt, men vi så begyndte på det igen. Og der en aften midt under gospel, så... Og for mange, som ikke forstår det, så lyder det skørt og overnaturligt, men jeg står der og kigger op på dirigenten, som er ved at forklare noget om en sang. Tom Kallesen er ved at fortælle om en sang, han selv har skrevet. Og midt i det der, fordi han fortæller, at den sang, den handler egentlig om den fortabte søn, som faren er glad for at komme hjem igen, efter at have været ude og nyde livet i sus og dus og brugt alle pengene. Jeg har altså ikke brugt alle pengene, men jeg hører helt tydeligt lige derop, og jeg kan... stadigvæk gå ned i kirken og sætte mig på den plads og vide, det var lige deroppe, jeg hørte den stemme, hvor Gud siger til mig, Olof, det er faktisk mig, der venter på dig. Det er dig, der er den fortabte søn.